er det i dag? Det er paintball-dag! Se hvor der kom paintball-maskiner! Hvorfor du ser du ikke så glad? Ja, de koster 8.000, men vi skal åbne en. Den er lige så dyr som en computer. Men prøv lige at se den! Og se den der! Og se den der! De er bare altså! Paintball-maskinen, den er her nu. I har nok allerede set en tidligere video, hvor der vi samler en arcade-maskine. Nu er der simpelthen kommet en paintball-maskine, og jeg tænkte bare, den skal vi have. Og han er ikke så glad over, at jeg har købt så mange, og at jeg nu vil åbne en af dem. Men vi skal prøve den også. Altså, vi sætter den ud i butikken bagefter, Simon. Måske ind til kontoret. Måske bare hjem til mig. Jeg har et hjørne, hvor det er, at jeg faktisk allerede har gjort plads til den. Har du det? Ja. Nej. Det har du ikke. Så derfor skal vi samle den her paintball-maskine. Jeg glæder mig faktisk til lidt at se, fordi det skulle være en elektrisk paintball-maskine, men det er ikke ligesom de gamle dage, hvor man kan se kugler og sådan noget. Det er noget med skærm og alt muligt, og masse forskellige spil og... Ja, altså... Der skulle vist have været bygget 22 spil ind i én arcade-maskine. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Altså, jeg har prøvet rigtig mange arcade-maskiner. Jeg synes, de er ret fedt. Så derfor så bliver det mega fedt, at jeg allerede har fået lov til at tage den der. Eller jeg har taget den der, og jeg har ikke fået lov til det. Men jeg har taget den der, og den skal vi simpelthen have samlet lige nu sammen med jer. Hvis I ikke allerede nu godt kunne tænke jer en paintball-maskine, så skynd jer at gå ned til jeres mor og sige, lån kreditkortet, gå op på værelset. Bestil den. Der er link i beskrivelsen. Lad os så komme i gang med at samle den. Så er den simpelthen samlet. Den er faktisk ret led. Altså, den er en lille smule mindre end normal paintballbord. Det vil man sige. Men den har nogle fede detaljer, og du har faktisk allerede taget den ind der. Så skulle du bare sætte penge i. Det er godt nok nogle små penge. Er det kinesiske penge eller hvad? Er det Kina penge? Du står der og prøver at sælge mig. Du skal bare give mig penge så. Så må jeg snyde den. Men prøv lige at se her. Du trækker ud her. Ligesom en rigtig paintballmaskine. Du vil også bare slå på den, det ved jeg ikke. Og så har du selvfølgelig triggerne på siden. Du har til at spille alt der og alt muligt. Og så har du trigger på den anden side. Og så har du selvfølgelig en skærm, en højttaler, og så har du den her store skærm hernede. Den er faktisk ret stor. Altså, hvad er den 32 tommer måske? Ja, jeg tror en 32 tommer, tror jeg. Og så har du selvfølgelig lille 21 tommer måske her, måske højtalerne spiller okay. Skal vi ikke tage det der? Sådan som... næsten... Legends Pinball Maskine. Okay, den kan altså noget. Er du misundelig over, at jeg har fået den? Ej, du har ikke fået den. Jo! Det blev vi enige om før. Skriv selv lige ned i kommentaren, om det ikke var mig, der fik den. Nej. Simon, du har ikke fået den. Ja, jeg har ikke samlet det her, for at du bare skal... Jo! Jeg skulle have hjælpende hånd. Du skal også lige have den ud med bilen, mand. Men du skal også lige give mig penge med, så jeg kan spille på den. Okay. Ja, hey, Simon, vi skal jo lige teste den. Vi skal se, om det virker. Du må gerne prøve at låne den. Det kan være, du sådan kan låne den hjem til dig selv, eller sådan noget, måske på weekend, eller sådan noget. Lå du mig, jeg godt må prøve. Ja. Så er der strøm helt deroppe. Okay, så flytter du den bare lige. Men nu kan jeg jo ikke komme ud herfra. Nej, men så er du også klar til at løfte den videre, når den skal ud af min bil jo. Det er jo smart. Jamen så kan jeg jo ikke. Du lovede, at jeg kunne prøve. Ja, du må prøve at kigge, så. Det er det samme. Okay, du får lige et kabel om til dig. Du skal lige koble den til. Du må komme ud, når vi skal videre med den. Simon, jeg tager kokke jo. Hvad laver du? Du kan ikke bare gå i gang. Jamen du lovede, at jeg må spille. Jamen du kan ikke bare starte selv. Jamen du sender mig ud efter kokke jo. Så får du ikke nogen kokke nu. Hvad? Nej. Ej, nu har jeg lige glædet mig til en kokke. Ja, og så må du sige undskyld i hvert fald. Men er det fedt? Jeg har vundet det. Har du vundet spillet? Ja, du vil godt bare give den til mig. Jamen hvis du allerede har vundet, så er det jo ikke sjovt for dig for hjem. Så vil jeg da kalde til med, som jeg også kan vinde. Ej, det er faktisk ret lækker. Ja, man kan ikke engang se det faktisk på kameraet, men den er sådan helt buet ned på en måde. Ligesom en rigtig paintball-maskine. Og så har du selvfølgelig den skærm deroppe og højtaler og alt muligt. Åh, når du trækker en lille smule ud, så bevæger den sig også på skærmen. Okay, nu har vi simpelthen fået sat arcade-maskinen op herinde, altså den her pinball-maskine, og så har vi simpelthen også fået sat den arcade-maskine op, altså inde i vores butik, her i Geek på Mønten 2 i Kolding. Der har vi simpelthen fået to arcade-maskiner til at stå, og man kan altså også godt købe, altså begge arcade-maskiner, de er til salg inde på Geek, der er også link til den nede i beskrivelsen. Men jeg tænker, at hvis der er en dag, I ikke kan finde os i butikken, så bare kig herhen. Altså det er lige ved indgangen, så I ser os nok. Der står vi så og spiller. Nu har vi stået her næsten hele dagen bare og spillet. To maskiner, to arcade-maskiner. I kan også godt komme og prøve dem i butikken, det koster gratis. I kan også bare smide en masse penge i. Den tager ikke imod penge, men kom forbi butikken. Og så se de arcade-maskiner. Hvis du ikke allerede nu har tænkt, at du skal have en arcade-maskine, så kom forbi og prøv. Så skal du have en arcade-maskine. De er simpelthen her i butikken, og nu tror jeg altså lige, at vi slå Kim i det her spil her. De kan gå på internet og alt muligt, så det er faktisk lidt en computer bare, hvor du også kan spille en masse spil, og der er 300 gratis spil i den, når der. Så what not to like? Tusind tak, fordi du er med på den her video her. Jeg håber, at I kan lide alt vores indhold. Skriv ned i kommentarfeltet, hvis der er noget mere, sådan noget her, vi skal lave. Om vi skal købe nogle flere arcade-maskiner, eller hvad vi skal lave. Så skriv lige ned i kommentaren. Husk at like, subscribe. Vi ses i næste video. Hej.